være lige så har noget af de... Fordi de stod. Den er fra Lisi, den har Lisi skrevet. Jeg vil gerne have hjælp til så rundt. Den lader sig faktisk til at have godt. Hvad så med Rasmus? Det er altså ikke Læg den mor på din lille charmetrøje. Men de kender jeg ikke. Der står sådan. Det er Knud, der står. Hej, bare mig. Hun griner ligesom Birte nu. Jo, så var det til dag. Nej, men jeg kan se, at den lykken er ikke godt for Lise. Jeg ser hende synge på os gang. Hej, Anne. Ønsker vi unger, gerne barske tunger, kunne finde på en humlemosefond. Tro på os, du kære, lad det bare være. Du er ikke på toppen, nu du bliver rundt. 1, 2, 3, pludselig 5, 10 år. Ja, så skal der også være gilde. Mad og senere en kaffetår. Og vi går ikke hjem, for det er silde. Går der sæber, de er noget helt for sig. Lissis hofte holder, store kvaler holder. Ligner vi trafikuheld på motorvej. Hendes krydseduller, frem på arken ruller. Hvis hun kritiseres, lyder samme sang. Palle er så dygtig, siger hun eftertrykkeligt. Henter frem hans billeder for 20. gang. 1, 2, 3, nu er visen slut. Vær så godt, men ikke alt for mange. Lissi, du er en rigtig snut. Du får en hånd på vejen af Jeg kan godt kende min hoftehold, men den er altså pænere end Gordons abe. Ja, ja. Jamen, den tog heller ikke til mænd. Den er rigtig godt, men jeg kan godt kende den der. Jeg kan ikke sammenligne, Lissi. Jeg kan ikke sammenligne. Hvad så din abe med? Det er lidt sygt. Ja. Det er fremtiden. Det kan godt lide, at vennerne kan lide hende. Ja. Med bøfferne der. Det er ude at sejle. Vi kan holde nu. Det var en, ja, i havkassen. Det er til hvor vi har liggende hernede i Ry. Sankt Hans aften. Sankt Hans aften, ja. Vi plejer at sejle ud hver år Sankt Hans aften. Vi kører snart Sankt Hans aften. Vi kan godt. Vi har mere bøf med. Som vi plejer selvfølgelig. Det var meningen, at du og Lotte skulle tage bøffer med, og Gordon og Sonja skulle tage bøffer med, og vi skulle tage bøffer med. Og så havde vi 3 veninder, og så sejlede vi ud og lagde til over ved Himmelbjerg, og det var faktisk hyggeligt, og det var solskin, og vi gik op og grillede bøffer, og da vi skulle lige vores bøffer, så var de væk.
Det er kun på salt og peber. Og Lise, hun sagde, at de ligger hjemme i køleskabet, og Birte, har du ikke taget dem, og Jørgen, har du ikke taget dem, og det var der hverken Birte eller mig, der havde, så de lå egentlig godt. Men jeg har fundet ud af, at de gør faktisk ikke noget, fordi Gordon var meget god, Knud var meget god, I skal selvfølgelig ikke se det at spise salat. Ja. Han tog noget sammen. Lige pludselig så havde vi faktisk mere bøf, end de andre de havde. Så de sagde, ja, de sagde godt nok, at jeg lurer lidt over, hvor meget både lige så meget. Og vi plejer slet ikke spise meget. Og vi plejer faktisk ikke spise Nej, vi siger ikke til at give det tilbage. Jeg synes, det bedste var, at pigerne kom inden og spurgte, om de 3 piger ikke måtte få nogle penge og gå op og købe noget grill, nogle pølser. Og så siger Jørgen, nej, nu bliver I her. Men dengang så der ikke bøf var, så sagde han, kan I ikke gå op og spise i restauranten? Er det ikke rigtigt, piger? Jo, og så var der lukket. Og så var der lukket. Ja, det ved jeg sgu godt. Så var der lukket. Hvad havde de nu? Meget snu. Men er startet tjent. Ja, det er det, vi vil. Okay. Var de møder som Man skal være økonomisk. Man skal være økonomisk. Det gør vi så. Så tager vi seng med. Ja, og peber. Det er kanel. Ja, nu er det slut, fordi du kan næsten selv regne ud. Nu skal det de bøffer, vi fik her. Hvad siger du, Og det er i forrige uge, vi har. Nu er fortællingen slut. Men det bliver jo Vi kunne godt læse imellem linjerne. Vi har jo kendt dig i mange år. Vi ved jo, hvordan du er. Ja, det er Jamen, hvorfor der ikke er en million bøf, så kan alle spise med det.
Bondmix, Ole, optræden, og så resten. Mand, børn, svigerbørn. Gud, hvor stor familie. Det var virkelig godt. Kan du huske den fødselsdag, det var koldt? Skriver navnet på, og så følger I lige så stille efter mig. Jeg har ikke min printer med i går. Det er Bologna. Hector Bologna. Ja, jeg har flere til. Jo, det synes jeg. Bologna efter mig. Det så jeg godt, det der Gordon. Og det er Gordon derovre. Ja, ja. Jeg zoomede lige en gang. Det vil fandme gøre på den der. Nej, det fandt jeg ud af.
Guds skyld. Skål alle sammen. Og tak for Skål, Lysy. Skål. Så let stemmer du altså ikke. Kan vi? Nej, min kære mand, det kan lide Må vi? Kan vi ikke give Lise et stille lidt endnu? Hip, hip! Nej, slap nu af. Hej, der har ord. Det bliver 3 normale og 3 korte. Ja, 3 normale. Prøv lige det. Jeg skal nok ikke vise det. Røg vi den igen. Ja, det må du. Always walk around with all my fingers crossed. I'm afraid the love I found just might get lost. So won't you tell me you love me? Hurry up. Oh, I got lucky. Yes, I got lucky. When I found you. I always walk around with all my fingers crossed.